Hej og velkommen til Kulturkanalen og Kunst for Tiden. Med mig i studiet i dag har jeg Pia Viborg op fra Skive. Pia, hun er jo et sprudlende element og et livsstykke, hvilket man i den grad ser på hendes kunstværker, hendes små papmaché-figurer. Det er fabeldyr, det er vingeløse fugle. Og en af grundene til, at fuglene ikke har vinger, det er jo, ellers så kan hun jo ikke holde styr på dem. Men vi skal høre hende lidt, fortælle lidt mere omkring, hvordan ideen opstod til de her fabler og fuglene, og hvordan hun kom ind på den kunstneriske livsbane. Velkommen til dig, Pia. Tak. Vi sidder jo som sagt omgivet af de her skønne billeder, du har, og fabler og fugle og de glade farver. Hvordan var det lige det her, du slog dig ind på? Hvorfor var det lige fuglene og fablerne, der fangede dig? Altså, sådan nogle ting kommer jo næsten altid som et tilfælde. Det gjorde det også her. Jeg gik på Aarhus Kunstakademi, og der var også afgangsopgaven. Det var noget med nogle breve og noget. Så jeg lavede nogle brevduer og nogle fugle, der skulle omskoles eller i aktivering. Og det var som skulpturer, de blev lavet. Og så pludselig så fik de lov til at komme op på billederne. Først var de meget farveløse og meget blege. Det var der omkring 2005. Ja. Der var ikke så mange farver inde i mit hoved, efter at have været på kunstakademiet faktisk. Det var sådan lidt afdæmpet. Og så pludselig så skete der mere og mere, og de blev vildere og vildere. Ja. Ja. Så var der et eller andet, der eksploderede inde i dig, som bare skulle ud. Ja, især med farverne nok. Ja. Ja. Hvordan begyndte det for dig med maleriet? Hvordan kom du, hvad skal man sige, i tanke om, jamen, det er det, jeg ville? Altså før Kunstakademiet, der lavede du jo også, lavede nogle billeder. Men du er oprindeligt uddannet typograf. Ja, altså jeg er oprindeligt uddannet typograf, og så har jeg haft sådan en lille sjov butik i nogle år. Og så på et tidspunkt, så skulle jeg have nogle børn og så videre. Og så fandt jeg ud af, at man kunne tage ud på Skive Seminarie, kunne man tage billedkunstlæreruddannelsen. Den begyndte jeg så på. Ja. Og så var der et åbent husarrangement nede på Aarhus Kunstakademi. Og da jeg kommer, det første sted, jeg kommer hen på den tur, det er simpelthen at komme ind i den afdeling, der hedder Blandform. Ja. Og det var ligesom at komme hjem. Jeg tænkte, wow, her skal jeg være. Ja. Det mindede mig lidt om min fars trykkeri, da jeg var lille. Altså, fra jeg var helt lille, gik jeg rundt. I hans trykkeri? Ja. Ja. Og det var dengang, det var bly og rigtig sætteri og så videre. Og der var bare en eller anden duften og ånden og alting inde i den, på den her afdeling. Ja. Og det var så det samme, du genkaldte, da du kom ind på Kunstakademiet? Ja, det er først kommet til mig senere, at det var den følelse, jeg fik. Men jeg tænkte bare, åh. Ja. Og så gik jeg i gang med at søge ind, og kom så ikke ind i første hug. Nej. Men sendte så noget mere ind. Og du opgav simpelthen ikke. Du blev bare ved med at prøve. Ja, ja. Det gjorde jeg. Ja. Og så lykkedes det. Var det så, hvordan var det så at gå på Kunstakademiet? Altså det var jo fantastisk, fordi man møder nogle passionerede mennesker, som har hver deres udtryksform. Mm-hmm. Og det at lære at læse andres kunst, fordi de er jo benhårde, når man er sådan et sted, når man har fået lavet noget færdigt, så kom vi jo op og skulle forsvare vores egne ting og høre, hvad de andre mente om det, og dommen, ikke også? Og der var indimellem, man fik at vide, det der, det er simpelthen ikke godt nok, eller det, hvad vil du med det? Det var meget det, hvad vil du? Ja, og, hvor er du på vej hen med det? Ja. Hvad vil du fortælle med det? Og det med det pæne, det kunne man godt pakke sammen, fordi det er jo ikke, fordi det skal være pænt, det er, fordi det skal ville noget, og man skal ikke af med noget, og det har jeg lært at tage med. Ja, ja, det må jo også være lidt, altså man skal jo kunne tåle kritikken. Ja. Fordi det er vel noget med, at de piller en ned, og så bliver man lige stille bygget op igen. Sådan, ja, men også at lære, at der, noget, der er grimt, kan ville noget. Ja. Noget, der er pænt, det er jo bare pænt. Slut. Ja, det er jo bare en dekorationsting. Ja. Ja. Og når man så selv har lavet noget, man synes, der er rigtig pænt, så kan man godt få at vide, jamen, okay, det er der ingen, der ikke kan det der. Så hvad vil du? Ja. Videre, ikke? Ja. Det har jeg virkelig lært meget af. Ja. Ja, og mødes stadig med mange af de mennesker, jeg har gået med dernede, og viser dem. Altså, man kan jo møde sine venner og sige, ej, se hvad jeg lige har lavet. Og det er jo bare rygklap, og vi siger, ej, den er flot. Ja, eller den er fed. Ja. Eller sjov. Og det er jo ikke det, der rykker og udvikler noget. Nej. Man har jo brug for at få den der professionelle, konstruktiv feedback på det. Så man ligesom, altså både på godt og ondt, så man ligesom kan flytte sig.
Fordi hvis man går til familie og venner, jamen de klapper jo bare på skulderen. Nej, var du dygtig, det ser godt ud. Ja. Og så, ja, tak. Og så kan man ikke bruge det til mere. Nej. Altså. Så det er vigtigt at have nogen, der skubber. Men når du så stadigvæk har hvad hedder det, venskaber og sådan noget med nogle af dem fra Kunstakademiet, er det også sådan, I mødes og sparer med hinanden og maler sammen, eller hvordan bruger I hinanden? Ja, det gør vi. Vi maler ikke med hinanden. Der tror jeg, der er vi nok alle sammen nået dertil, hvor det er ligesom det, vi laver nu, så vi kan ikke... Man skal ligesom ned og være meget koncentreret, ja. Og have en masse ro. Ja, det skal jeg i hvert fald, når jeg laver mine ting. Altså de dage, hvor man skal nogle andre ting også, der kommer man ikke helt ned dernede i fordybelsen. Nej. Men vi kan mødes og lave nogle eksperimenter med noget, og vi kan... Altså det er meget vigtigt, den der kop kaffe, hvor man ligesom får fortalt, ej, jeg sidder fast i det og det, og ej, det er det der, ja. Du skal holde ved. Og det bruger vi hinanden rigtig meget til endnu. Ja. Men det er jo fantastisk, at du har den mulighed, fordi ellers, som du siger, jamen, man er jo meget alene, når man står og maler, ja. Men det har man jo også behov for ligesom at hente noget frem fra dybet. Ja. Men det kan godt være lidt ensomt. Altså, man er det, meget alene, når man står og arbejder med sine ting. Og det der med at lige få nogle friske øjne på det, og et andet pust ind sådan fra højre, der lige kan, nå ja, det er selvfølgelig rigtigt. Ja. Så det er jo guld værd. Det er guld værd. At du har det. Ja. Er det sådan, du modtager undervisning nu? Eller det er du helt... Altså, jeg tager selv ud og laver noget undervisning nogle gange. Ja. Ikke også har haft billedkunsthold. Men altså stoppet med det. Jeg laver kun små kurser nu, fordi jeg ikke... Jeg kan mærke, at når jeg har været på som underviser, så når jeg kommer hjem, så det der, man skal ryste ud af ærmet, så tænker hvor pokker er det? Hvor er det henne? Og det har man afleveret. Det har du tabt. Ja, ja, ikke også? Og fordi jeg går meget op i det, når jeg underviser, synes det er enormt spændende. Så det er et små forløb. Altså weekendkurser for eksempel? Ja, det kan være weekendkurser, eller det kan være nogle timer ude på en folkeskole og hjælpe nogen i gang med at få et billedkunstprojekt op at stå. Det laver jeg en del af. Det kan være en børnehave, hvor de tænker, alle pædagogerne de skal have et eller andet, en inspirationsaften eller weekend eller et eller andet. Ja, så de har noget videre at arbejde, eller noget at arbejde videre på. Ja. Og jeg underviser aldrig i min egen ting. Det er jo tit det folk, de siger, kan vi ikke få et kursus i at lave fugle? Siger, nej, det kan I ikke. De er mine. For i det øjeblik, jeg giver et kursus i fuglene, så dør de for mig. Lige præcis. Så har jeg dem ikke mere. Og så vil du mere. Jo også hurtigt se dem mange folk, de gjort. Fordi de fleste, der er på kurser, jamen, de kan ikke rigtig finde ud af bare at tage teknikkerne og implementere det i deres eget. Nej. De tager simpelthen et fotografi og går hjem og laver det nøjagtigt med til. Og det får man ondt i maven af, altså som kunstner. Ja. Det gør man, fordi det er, kan godt være svært for andre at forstå, men det er jo det, man sidder med hele tiden. Ja, så de bor jo i mig, de her ting. Ja, det er jo, altså, det er jo dit hjerteblod, det er jo, det er jo noget af dig, som folk får i dine værker. Og det vil man jo være ked af at se i andre folk. Ja, og de gange, man ser det, hvor folk har lavet et underligt forsøg, og jeg er sikker på, at folk de tænker ikke over, hvor tæt de egentlig går på. Nej. Men det er... Altså det er ligesom, hvis man taler med folk, man har den der almindelige... barriere, som man ikke skal krydse. Og hvis folk de kommer til at gå for tæt på, ikke, så får man det sådan. Og lidt den samme følelse kan man jo have, hvis man ser sine billeder mangfoldiggjort på en dårlig måde. Ja, fordi altså, det vil jo altid være en dårlig måde for mig, fordi for mig er det her den rigtige. Lige præcis. Og den eneste måde at gøre det på, altså, og den korrekte måde. Ja. Og der vil man ligesom få, du har lige trådt et skridt for langt ind på mine ene mærker. Ja. Så det kan jeg godt følge dig i, at du ikke vil undervise i dit eget. Og nogle af teknikkerne vil jeg heller ikke. Altså nu, som du nævnte før, jeg er gammel typograf, og der ligger egentlig mange gamle elementer i det her, som jeg først finder ud af bagefter. Men det er jo derfor, jeg gør det. Altså de her tryk, jeg laver i de her, det er jo papirkollage, det hele, hvor der er noget håndindfarvet papir osv., og nogle tryk af noget. Ja. Det er jo noget, jeg har udviklet på grund af noget andet. Altså noget, der ligger... Ja. Fordi du har haft erfaring og har eksperimenteret tidligere med nogle andre ting. Ikke? Og ligesom der er lag i billeder, er der jo også lag i mig. Ja. Det jeg har lært, ikke også? Lige præcis. Som jeg så har stykket sammen, og det er så blevet til en helhed. Ja. Og den kan man ikke hente, den kan man ikke låne. Nej, nej. Fordi at andre folk de har bare ikke den samme viden og erfaring med, som du har. Fra det, du nu har lavet, også med inden for typografi for eksempel. Der er jo også meget med. Ja, men som du siger, det er rigtigt, man kan altid blive inspireret og tage elementer af forskellige ting, og så selv få lavet en
Ja, så lave sin egen, sit eget udtryk. Det er jo fantastisk, fordi sådan har vi jo alle gjort, taget ting og tænkt, det der, hvis jeg gør det der ved det, så bliver det noget helt andet. Ja. Og wow, det kunne være godt i samarbejde med min teknik. Lige præcis. Ja. Fordi den dybe tallerken er jo opfundet, og man kan ikke blive med at opfinde den, men man kan finde afskygninger og putte på og tage fra og sådan noget. Ja. Og det er jo det, der er kunsten ved at modtage undervisning og så bruge det på en konstruktiv måde. Det er jo ved, at man ikke kopierer, men man tager bare det bedste, man nu synes, som lige passer ind til en, og så bruger det i sit eget. Ja. De her, du har jo sådan lidt skjulte budskaber i nogle af dine billeder. Altså, de er jo glade, de er sjove, og der sker noget, og man kan jo kun blive godt humør at se på dem. Men det er jo ikke bare skæg og ballade det hele. Du har jo også lidt sådan din stille måde at komme ud med noget på. Ja, og mens jeg laver det, så fylder det rigtig meget ind i mit hoved, at det er det, jeg skal sige. Ja. Og så efterhånden, som lagene bliver bygget på, der kan det være, at det kommer til at stå i baggrunden for noget andet senere. Det er ikke til at vide. Ej. Og nogle gange bliver jeg også vildt glad, når der står nogen og kigger på en af mine billeder, og så jeg kan høre, at de laver en anden historie. Og nogle gange så får jeg den, ej, det var bedre end min. Ej, hvor godt. Fordi de har fået en anden historie, fordi de kommunikerer de her fugle. Ja. Ikke også? Men som den der, hvor der står, man kan dø af at sove for meget og blive sindssyg af at drømme for lidt. Den kører jo i ring på en eller anden måde. Og den har jeg fundet for flere år siden. Jeg samler på gamle tidsskrifter, gamle blade fra 20'erne, 30'erne og helt op til 60-70. Ja. Men ikke nye, fordi og jeg læser aldrig andet end overskriften. Ej. Fordi det er ikke deres historie, jeg skal bruge. Når jeg ser en overskrift, så tænker jeg, wow. Ja, fordi så kan du få noget helt andet ud af det, end det artiklen eventuelt handlede om. Ja. Og så er det sådan ligesom overskrifter, det er sætninger, du samler på, kan man sige. Ja, jeg giver ligesom det lille stykke tekst giver jeg videre til fuglen, og så må de se at finde ud af, hvordan de får det ordnet mellem sig. Ja. Ikke også? Men når du nu får sådan en respons, hvor du ligesom kan være med på en lytter, og folk siger, altså hvor de står og taler om dine værker, og så du siger, ej, den historie var bedre end min. Bruger du så, hvis det, kan du så bruge den historie, som du lige har lyttet lidt til? Er det så noget, der inspirerer dig til at lave et nyt billede? Nej, det tror jeg ikke. Jeg tror måske bare, at det billede, det så får et lag mere. Og jeg tænker, nej, hvor fantastisk, der kom en ovenpå. Ja. Og ovenpå. Fordi hvis du kigger mine billeder, så er der er fire processer i dem faktisk. Altså, der bliver indfarvet noget papir, der bliver lavet en stor collage, der kommer nogle kridt og lim og laklag på, og så bliver der tegnet, så bliver der masser. Og så det med, at der kommer en historie mere, det bliver bare et ekstra lag. Ja. Når du går i gang med dem, har du så en helt klar idé om, jamen, hvad skal de her fugle fortælle, hvad er det, jeg gerne vil have frem, og hvordan skal billedet se ud? Ja, det har jeg nok, men det er næsten aldrig det, det bliver. Nej, det tænker jeg nok. Ja, det synes jeg har. Altså det der med drømmene der, og man kan dø af at sove for meget. Og der er jo en der sidder og tager den lidt med ro, og en anden er bare sådan på vej. Og hvad er bedst? Det er jo efter, hvad man er for et menneske. Og hvad er drømme? Ja. Altså nogle de drømmer om sommerhus, og andre de drømmer om et liv, hvor de hele tiden udvikler sig. Og der er simpelthen så mange måder. Ja. Lige præcis. Og leve sit liv på. De der to, de vil ikke helt det samme, men alligevel skal de nok få hinanden trukket op til... Ja, til et eller andet fælles. Ja. Og måske kan den ene skubbe lidt til den anden. Ja, lige præcis. Lidt ligesom din figurer her. Ja. De er jo altså bare for sjov. Nu har du sat en bil på den her. Ja. Hvor jeg tænker, nej, selvfølgelig. Det er simpelthen fordi, når man kommer på legetøjsmarkedet, altså, jeg har aldrig selv haft vildt meget legetøj, sådan husker jeg det ikke. Men jeg husker mit legetøj, og jeg vil ikke af med det. Ej. Og mine børn, det er lidt det samme. Altså, de har støvet rundt på de her legetøjsmarkeder, men aldrig nogensinde selv afleveret noget. Nej, de har bare høstet noget, hentet noget. Ja, og de der biler, altså dem, der tænker, når jeg ser sådan en lille dreng sælge en hel masse bil, tænker jeg, ej, det var da forfærdeligt. Det er jo hans bil. Jeg er slet ikke klar, at han går af med den. Så jeg tænkte, de må have noget nyt liv. Ja. Så det blev racermaver. Ja, det er klart. Ja. Det er jo en sjov form for genbrug. Ja. Det er jo en rigtig sød form for genbrug. Og jeg tænker, den har virkelig et levet liv, den politibil. Ja, det har den. Altså, fordi, altså den er jo hervet, og den er trykket, og den er alt muligt. Og den har bidraget til mange gode timer. Ja, og jeg har taget meget sand ud af den. Ja. Fordi den har også været med. Den har været i sandkassen. Ja. Ja. Og de andre der, det er jo vinterbader i sommertøj. Ja, lige præcis. Ja. Men hvordan har det været for dig? Og, altså et er, hvordan, altså, at have en flad flade, kan man sige. Ja. Altså hvor der ikke er noget
dimensioner i det, og så pludselig går over til at arbejde i skulpturen i stedet for? Jamen, det er helt omvendt, fordi alting starter med en skulptur. Ja. Så mine hænder, de arbejder, her der skal jeg bruge hovedet helt vildt. Ja. Og der bliver jeg selv vildt overrasket nogle gange, det der kommer ud. Hvad der kommer ud af hænderne? Ja, og bliver rigtig glad, for jeg tænker, ja. Wow. Og så nogle, ja. Af dem, de får, så nogle af de figurer, der bærer, de får så lov til at komme med på billederne. Altså fabeldyrene er først lige fået lov at komme med, ja. Her inden for de sidste par måneder. Ja, det er par måneder. Den, du har hernede. Ja. Ja. Og dem er jeg først ved at lære at kende, altså, og fabeldyrene, det bliver simpelthen skabt, fordi jeg synes ordet fabelagtigt, at jeg kan godt lide svulmende ord, altså ja. Nogle storladende. Ja. Ja, og ord, man ikke bruger så tit. Ja, og altså, når nogen formidabelt og fabelagtigt. Ja, nemlig. Altså. Når noget det er fabelagtigt, det må jo være. Ja, det må være det ultimative, ja. Ikke? Altså, ja, lige nemlig. Præcis. Og så kommer jeg til at tænke på, fabelagtigt, det er ikke det samme som at være fabelagtigt. Nej. Så jeg lavede nogle fabelagtige fabeldyr. Ja. Og noget med, at man ikke behøvede at være fabelagtig, fordi man var fabeldyr. Altså sådan noget kan jeg sidde og lege med sådan nogle ord. Og det er jo det, der starter det, men det er jo ikke det, der slutter det. For det er jo ikke det, folk de skal tænke, når de ser tingene. Nej. Men der er det, hvor kommer idéerne fra? Og det kan være sådan et ord, der bliver tykket på og spyttet ud. Ja, der lige bliver tykket på og fordøjet lidt, og, ja. og så opstår der, nå ja. Så går man lige ind og måske deler ordene, splitter det op et eller andet, ja. Og så har man faktisk noget brugbart. Ja. Og der, altså, i den her nede, der er fabeldyren for første gang fået lov til at være sammen med fuglene. Ja. Og hvordan skal den vende? Den skal vende sådan der. Ja. Og den er faktisk ret ny, og det er jo efter alle de her snak om terror og snak om dem og os. Og jeg synes, det går helt ondt i min mave, fordi jeg føler mig tryg blandt venner. Ja. Og det gør de her også, selvom det er to forskellige slags. Ja. Så kan de sagtens finde ud af det sammen. Ja. Fordi der er nemlig ingen af de her to, lige nøjagtigt de her to, der er dumme. Nej, og det kan lige så godt være den, som det kan være den, der bliver dum på et tidspunkt. Ja, men ja, det er jo ikke til at vide. Det er jo ikke til at vide, nej. Men det er ikke dem og os, de er sammen. Ja, og det er sådan din stille måde at fortolke og få noget ud fra alt det, der har været med, ja, ja. Med de nye begreber med terror og radikalisering og hvad vi ellers har, ikke? Ja, og børn, der har gået i skole med folk med anden baggrund i mange år, og det er altså vores venner. Ja. Og det, derfor jeg siger tryg blandt venner, der er ingen, der skal få mig til at føle, at jeg skal være bange for nogen i vores samfund på den måde. Nej. Så det er sådan lidt den der stille, samtidig med, den kan man, altså om nogle år, så er der ingen, der vil tænke på, hvorfor det blev lavet, det billede, at hvorfor der står tryg blandt venner, så bliver det en anden historie. Ja. Det er det, jeg også godt kan lide ved, at der kan være noget, der er super aktuelt, og så når billedet har hængt i nogle år, så er det nogle andre tanker, det får frem. Så er det nogle andre tanker, ja. Der kommer frem, ja. Lige altså, præcis. Ja. Så det starter med din historie, og så ender det jo et eller andet sted med noget fuldstændig omvendt, noget helt andet. Ja. Og det er jo faktisk en ret fed tanke. Ja. Altså. Ja, og noget, man nogle gange gerne vil af med, fordi det virkelig berører en meget, man tænker, ej, det kan ikke være rigtigt. Men så kommer jeg egentlig af med det, og det ender så med at blive på. Det er jo en negativ tanke. Det starter med at tænke, det kan ikke være rigtigt, at vi skal tale sådan til hinanden og om hinanden. Men så når det kom på billedet, så blev den jo glad alligevel. Ja, ja, for ikke? Du kan jo ikke lade være med at få de glade farver. Og sådan. Der er jo ikke noget, der er jo ikke noget stødende eller provokerende over det. Du har bare din egen fine måde at få frustrationer og budskaber ud på. Ja. Altså, eller så, glæde for den sags skyld. Og sådan ligger der sådan en lille skjul. Nogle gange er det også bare en sjov historie. Ja. Fordi for nogle år siden, nu er det et lidt ældre billede, jeg har taget med her om bagved mig. For nogle år siden, var der noget, jeg kan knap huske historien helt, men der er noget med, at der står en af de her med bjørneskindshuer på uden for selve dronning Margrethe. Ja. Og så kommer hans kæreste og kysser hende. Jeg ved ikke, om du kan huske historien. Jo, jeg kan godt. Der har været det gik helt det, galt. Det måtte hun ikke. Og alting blev slået i gang. Og der tænkte jeg, det går nok for morsomt. Så her er der både helikopter, og der er nogen, der er ved at prøve at holde et tårn nede. For nu vælter det hele, fordi han fik et lille kys. Fordi han fik et lille kys, Og det er jo også en historie, og den skal jeg da selv lige hen og hente, når det er, jeg ser den igen. Ja. Men den var jo aktuel, men det går jo ikke billedet uaktuelt senere. Overhovedet ikke. Nej. Overhovedet ikke, og det er jo stadigvæk en god historie, og du har bare fået den frembragt og fremkaldt igen på en skøn måde, altså en humoristisk måde. Så jeg sad lige og tænkte, jamen så kunne du jo også lave en med Kronprins Frederik, der krydser broen i blæst her, ikke? Ja. Fordi der blev himmel og hav jo også sat i bevægelse. Og man kan sige, at herregud,
Ja. Altså, vi har da vist større problemer end det. Ja, altså, nemlig. Så den kunne jo også... Ja, og jeg har da et stort billede af prins Henrik, der har en meget lille trone. Altså, det har jeg da også. Ja, der kan du se. Det, det er så for længe siden, hvor dronning Margrethe bare ikke ville af med den. Og hun sidder faktisk i nattøj og alting. Og Frederik, han sidder op og venter op på... på sin pind. Det er sådan en gren, der går ind over. Altså, sådan nogle ting, det er jo også morsomme, men stadigvæk så har de også sådan lidt, var det virkelig det værd, at, at hans kæreste kom til, at kunne de ikke se igennem fingre med det? Ja, lige præcis. Så der er jo mange gange, hvor en fjer bliver til fem høns, og det hele bliver blæst op, og så kan man godt tænke, herregud, vi har da større problemer end det i Danmark. Ja. Altså, hvorfor skal vi bruge energi og tid på det? Og det er jo så også præcis det samme, du fanger, hvor du siger, jamen nu er det højaktuelt, og nu fortolker jeg det, men hvor du tager det fra den humoristiske måde, og måske, hvad skal man sige, i går så gør lidt grin med det. Hvor altså, selvom det kan være dybt alvorligt. Ja, ja, lige præcis. Ja. Dem her, hvordan kan det være, at du lige pludselig valgte, at det skulle være i papmaché? Jamen, andre laver i bronze og i sten og i andre metaller og keramik og sådan noget. Fordi det er jo sådan lidt, hvad skal man sige, det er jo ikke så brugt mere, papmaché. Altså, hvis jeg nu kunne vælge, så ville jeg jo have en uddannelse som tømrer og snedker og smed og alt muligt, så kunne jeg jo lave alt. Men jeg er jo nødt til, fordi jeg har så mange idéer inde i mit hoved med ting, jeg gerne vil lave, men jeg kan ikke nå hele den der konstruktion af det. Nej. Men papir, altså, det kan jeg altid finde, og det vejer ikke noget, og jeg kan magte det. Ja. Og det er sådan ligesom blevet, da jeg startede på Kunstakademiet, med den første opgave, vi fik dernede, det var med stoltråd og papir. Ja. Og det forlod mig faktisk ikke i de der tre år, jeg gik der. Det blev ved med at være dele af det. Og derfor, da jeg begyndte at lave billeder, der var det også helt naturligt ikke at bare male på et lærred. Det kan slet ikke forholde mig til. Jeg har prøvet det. Ja. Det bliver... Du skal ligesom bygge det op med forskellige dele-elementer. Ja. Ja. Og som sagt, så starter det hele altid med en skulptur, og så allernådigst får de lov til at komme op på billederne. Ja. Ja. Men det har vel også, altså det hænger vel også lidt sammen med din tid som typograf, og da du gik i din fars trykkeri, ikke? Og altså, der er måske et levn derfra. Det tror jeg, der er. Det er noget, jeg først er kommet til at er blevet bevidst om senere, at det tror jeg da, at altså de der, når man står bag ved sådan en skæremaskine, alle de her strimler, der kommer ud. Ja. Man kunne ikke være med at tage nogen hver gang, man havde ikke noget at bruge dem til. Man havde ikke noget at bruge dem til, nej, lige præcis. Og jeg har altid haft, altså det var fedt at komme hjem med mig, for man kunne altid få en blok med hjem. Ja. Affaldsblokker, og altid havde jeg papir i alle størrelser, og det samme er det hjemme ved mine børn, det de har også altid haft. Altså jeg synes, at hjemme uden masser af papir, man kan tegne på. Ja, man kan bruge og tegne og rykke stykker, og lave papirskugler, eller hvad man nu finder på, ikke? Ja. Og vi fråser helt vildt med papir. Ja, men det er jo heller ikke det værste at fråse med, altså. Det, og slet ikke, når det er, genbrugspapir, og det er jo også det, du laver dine figurer af. Ja. Så på den måde er der jo ikke, noget, der går til spilde. Har de så en samme altså indbyrdes historie, som de nu har på lærredet? Får de så også det i den her fysiske form? Jeg ved ikke, om de kommer til at lære at snakke sammen. Altså, øjnene er jo på en eller anden måde ens, så de må jo se de samme ting. Ja. Altså, de er ret nye, de der, faktisk. Efter vi var på ferie i sommer, det, når man er på ferie, så kommer alle idéerne. Det er frygteligt. Man ved ikke, hvor man skal gøre af dem. Nej. De vælter rundt om morgenen, når man vågner. Man står simpelthen i kø. Ja. Ja. Og så er der så kun nogle af dem, der kommer med hjem i bagagen et eller andet. Jeg prøver at skrive op, og det hjælper ingenting, fordi den virker ikke som et stykke tekst, når man kommer hjem og læser. Nej, det er følelsen. Det er simpelthen følelsen af kroppen, når du vågner op og er lige ved at eksplodere af... Ja. Af overskud af idéer og ting, du skal i gang med. Og den kan jo være svær at genkalde, måske. Ja, altså, når du så skriver det ned, nå ja, jamen, det var da en god idé på papiret, men ja. Ja, så dør den dø der. Men fabeldyren fik lov til at overleve turen hjem fra Portugal. Så ja, det var... så det var simpelthen Portugal på en ferie, at de dukkede op. Ja. Ja. Ja, det er altså lidt sjovt. Ja, det er det. Den, du har hængende der, hvad man nu skal kalde hende, den toppede høne, eller hvad hun nu er. Men der kan jeg se, at du har brugt gafler til fødderne. Det blev brugt, altså det brugte jeg rigtig, rigtig meget i min skulptur før. Hende her, over i den her, er der også noget, noget med. Det er en af mine datters veninder, der havde fundet den her på vejen og sagde, ej, kan du ikke bruge den? Åh, det kunne jeg da. Ja. Så det blev til en fugl. Altså, jeg kan faktisk rigtig godt lide at putte nogle tunge materialer ind i de større skulpturer. Ja. Og det er da fødder. Ja, det er da fødder, og det er da kyllingefødder og hønsefødder. Ja. Ja, det er det da. Altså på et tidspunkt, da jeg startede med at putte, det var især
ting fra køkkenet. Der er så mange ting, man kan få til et køkken, hvor jeg tænker, ej, det er da løgn. Man kan faktisk få en til at stikke ned i løgn, og så kan man sætte en kniv ind og skære den, og man kan få nogle ting til at holde citronen med. Jeg tænker, nej, nej, inden man får den lagt dernede, så har man rørt ved citronen 25 gange. Ja, og man har altså, ikke tålmodighed til alt det der. Altså, hvorfor ikke og det bare skal også vaskes af. Ja, og det startede faktisk med at komme i halerne på alle de her unødvendige ting. Det sad i halen på fuglen. Ja. Det var så den tid, ikke også? Ja. Og det her, det er så ligesom et levn fra. Altså gafler har altid. Gafler og sakse. Ja. Fuglens næb. På de gamle her. Deroppe, det er ja. Fordi den første fugl, jeg lavede, det var sådan en lille kinesisk saks, af de der foldudsakse. Ja. Der var det sådan set, når den var foldet halv ud, det var sådan det første fuglehoved startede. Så det har aldrig rigtigt. Den røde prik, der er oppe i næbet, den skal bare være der for mig. Og hvis folk de ligesom stiller spørgsmål til, hvorfor den er, det kan jeg simpelthen ikke svare på. Det er den bare, og det er den jo på alle. Nu har du de her Art Money, som vi også lige skal høre lidt om. Men de røde prikker, de er jo på din fugle. Ja. Og det var det, du sagde med, inden vi startede, du sagde, fordi jeg sagde noget om, hvorfor din fugle ikke havde vinger, så sagde du, jamen, så kunne du ikke holde styr på dem. Nej. Er det fordi, at fantasien er så stor, altså så stikker det af for dig. Ja, og jeg har aldrig, altså de har simpelthen aldrig været der. Det blev bare for meget en rigtig fugl. Der har været et par enkelte, der har haft vinger, men ellers så har de ikke haft vinger. Nej. Så om det er en fugl, det kommer an på, om det er, hvis man har vinger, man er en fugl. Ja, lige præcis. De her Art Money, kan du ikke sådan lige forklare lidt om det koncept, og hvordan du valgte at blive Art Money kunstner? Jo, altså det var faktisk en gæstelærer, vi havde på Kunstakademiet, der introducerede os for de her Art Money, som jo er en alternativ valuta. Ja. Altså, når man køber en Art Money, så bliver den ved med at beholde sin værdi, og så kan man komme tilbage til kunstneren efter flere år og bytte rundt til anden kunst. Og Art Money er fantastisk, fordi det er egentlig også min måde at lave skitser på. Jeg laver aldrig skitser, men jeg kan godt sidde og få nogle idéer, så tænke, dem prøver jeg lige på en Art Money, og så kan det være, at de får lov at leve videre over på billederne. Og så er det super, fordi folk, de i stedet for en blom, så kommer de med en Art Money, og så har man en snak om det, man kommer med. Ja, lige præcis. Jo, fordi jeg tænker, altså det lille motiv her, det kan jo, som du siger, give inspiration til at blive blæst op på et større lærred, hvor der kommer venner på, og der sker noget, og de har en indbyrdes ting sammen. Og de har små skyldige historier, ikke? Også har de overblik. Ja. Altså det, tit så køber folk dem egentlig, fordi at det er lidt sjovt, hvis der er en, der har siddet til eksamen eller skal til, så går man hen og giver en lille gave, og det har de overblik. Pyha, så er den lidt sjov der. Ja. Så de er meget uskyldige og lette på en eller anden måde. Ja. Det er spændende, men altså, du har jo gang i mange ting, og du udstiller jo også mange steder. Ja. Nu mødte jeg dig jo på en kunstmesse, og der tager du jo også afsted en gang imellem på kunstmesser, for at komme ud, få dyrket det sociale, og i det mindste også for at blive set, ikke? Ja. Ellers så kan det jo være sådan lidt svært at nå ud til folk altid. Nu har vi selvfølgelig Facebook, og der er du jo også inde på, hvor folk kan gå ind på Pia Viborg Kunst. Ja. Ind på Facebook, og så kan de finde dig der. Ja. Og der opdaterer du jo også løbende med nye værker, og hvis du har udstillinger nogle steder. Ja. Ja. Og så er det jo i mange gallerier rundt om, ikke også? Men det er jo... Ja, men det ser de jo også derinde, hvor der er. Ja, og når der kommer nye udstillinger, og der er fanseringer, så kan de også følge med derinde. Ja. Så det er en opfordring til, at folk går derind. Men jeg vil sige tusind tak, fordi du vil fortælle om din vingeløse fugle, dine fabler og din energi omkring din dyr og din historie, og den måde, du på en humoristisk og en fin måde får budskaberne ud på. Jeg synes, de er geniale. Jeg synes, det er godt lavet. Det er godt skruet sammen. Tak skal du have. Men tak for nu, og tak fordi du kom. Tak fordi I kiggede med. Som sagt, gå ind på Facebook, Pia Viborg Kunst, og hold øje med Pias fabler og fugle og udstillinger. Og skulle du sidde derude og være kunstner og tænke, at du også kunne tænke dig at komme ind og fortælle om din kunst, så send mig en mail på kunstfortiden@godemail.dk. Tak for nu.